har kendt ham i et par uger. Og i onsdags kom jeg til at komme til at overnatte hos ham. Det er udstødelsesgrund. Men det var jo kun, fordi jeg kom for sent til toget. Hvor skulle jeg ellers sove? Vi delte jo ikke seng. Jeg lå på gulvet. Gud ser dig, så. Du skal undgå det, som Gud hader. Løgn og kønslig umoralitet, for eksempel. Jeg har dårlig samvittighed over for Gud. Ja. Så fortæl os, hvad der virkelig skete. Jeg lå i sengen, og han ville sove på gulvet. Men så bad jeg ham om at komme op til mig. Kyssede han dig? Ja. Vi kyssede hinanden. Havde I sex? Vi beholdt tøjet på. Og hvad skete der så? Vi holdt om hinanden. Berørte han dine bryster? Rørte han dig andre steder? Det gik ikke længere end det. Det må I tro på. Ja, vi tror på dig så. Så vi taler ikke om en offentlig rettesættelse eller udstødelse. Vi tror på, at du angrer. Men vi ønsker, at du skriver et brev til din fyr og gør det definitivt forbi. Du skal skrive det lige så snart du kommer hjem, så du ikke bliver grebet af tvivl igen. Men jeg er jo så glad for ham. Og jeg vil bare gerne være sammen med ham. Det behøver ikke at være noget fysisk. Jeg vil bare gerne være i nærheden af ham. Jeg ved, at du ønsker at være Guds ven, og du ved, hvad du skal gøre til gengæld. Ikke? Kan I ikke hjælpe mig? Kan I ikke? Du må stole på Jehova. Kun ved at stole på Jehova kan du undgå de prøvelser, Satan udsætter dig for. Men er der ikke en måde, hvor jeg kan blive ved med at se ham? Bare som min ven. Men du har jo overnattet hos ham. Så er han vel ikke længere en ven? Jeg går hjem, okay?